Ian Quickstep, par nummer 1, Anna David og René Christensen. Jens Werner, hvilke kommentarer kan du fiske op af posen? Jamen, jeg kan simpelthen fiske så mange kommentarer op af posen. Fordi hvis man ikke var i godt humør, da det her program startede, så bliver jeg det ved Gud, efter jeg har set jeres, både jeres introduktion, jeres dans og jeres originalitet i det med at få en historie til at optræde bevægelsesmæssigt på gulvet. Det er bestemt ikke let. Så du skal også have en stor ros, René, fordi det her, det er originalt ting. Det er rigtig, rigtig godt. Når jeg så har sagt det, så vil jeg også lige sige, at de første programmer, synes jeg, man kunne se en lille smule nervøsitet hos dig, Anna. Og det er der ikke noget at sige til. Det er et helt nyt game, du skal ind i. Den nervøsitet, den har du gjort fuldstændig til skamme, fordi du er blevet meget mere tryg. Du kan tingene meget, meget bedre, og i det hele taget, så leverer du en indsats, som det er bravende flot, altså. Tusind tak. Så vi lidt. Anne Larsholm. Rigtig god Quickstep. En god idé, synes jeg, at René havde gjort det. Han havde valgt en Quickstep, der var betydeligt langsommere, end hvis man danser turneringsquickstep. Turneringsquickstep, den er sindssygt hurtigt, så kan være svært. Det, der var rart ved det her, det var, at det var rigtig musikalsk. Så alle jeres scatter-chassés, jeres side-chassé ned ad gulvet og sådan noget, var vitterlig flot i musikken, og der var ikke noget med bare at løbe rundt på gulvet. Så rigtig god musikalsk dans. Flot klar. Tak. Allan Thornsberg. Nej, jamen jeg kan se her, du har faktisk sagt det hele, Anna. Det var lige præcis det, også jeg lagde mærke til. Jeg tænkte med mig selv, da du kom ind, Anna. Hold da op, du er cool i dag. Hold da op. og så blev jeg lidt nervøs, da musikken var så langsom, fordi jeg ved, hvor svært det er at danse faktisk til langsom. Anne sagde, at det var også svært at danse til hurtigt, men når man først begynder at give sig ud i skattersjæs, så skal der så god musikalitet til at udfylde musikken. Og det gjorde du bare så flot. Rigtig flot, med rigtig flotte, bløde bevægelser i anklerne. Og så måtte jeg jo så være rigtig streng, så tænkte jeg, nu må jeg så se det negative. Og det plejer at være, jeg plejer at være sådan lidt hvad kan man sige, skuffet over din holdning måske. Også den. Helt super. Selv når du har hovedet til højre. Britt Bendixen. Men jeg vil sige, jeg synes også, det var meget flot. Og det er også så sjovt med Quickstep, at så tænker folk, Quickstep, det er sådan quick. Men det er også så sjovt, fordi grundtrinene, kvartvendinger i Quickstep, der er præcis lige mange slow-trin og quick-trin. Og der er 2 slows, og der er 2 quicks i en kvartvending i Quickstep. Og der vil jeg sige, at slow-trinene er i virkeligheden, som I har været inde på, de sværeste at danse. Hvis ellers man kan komme op på 2, så er quick-trinene forholdsvis enkle. Nu var I jo noget langt, så der var jo mange quick-trin i jeres program. Og du havde flot fodarbejde.